Det er det ultimative for en motorsportsfan. En prototype med en 6,2 liters V8-motor på en af verdens mest berømte racerbaner. So welcome here in Le Mans. Stemningen er intens, på grænsen til nervøs. Om lidt skal en flok helt almindelige danskere ud og køre en meget potent racerbil. So when you go on the throttle, be careful. Heriblandt en spændt TV2-reporter. Efter sikkerhedsmødet er det tid til et kvarters træning på banen. Og den første umiddelbare reaktion. Var det godt? Det var pissefedt. Ja. Hold kæft, hvor var det fedt. Manden, der nu sender danskere til Le Mans, er Mr. Le Mans, Tom Kristensens lillebror. Ganske almindelige folk kan komme ned og komme ind under huden på Le Mans. Det er både selv at køre bilen og opleve den stemning og føle det pres, der er ved, at den mindste fejl det bliver straffet. Det med at blive straffet for en fejl vender vi lige tilbage til. Helt stille og roligt. Respekter de blå flag og ingen spænd. Så kører den. For nu skal de 6 biler køre om kap, hvor både tiden på banen tæller, men også fejl i pitten og fejl på banen giver minuspoint og trækker ned i den samlede stilling. Men trods en langsom tv-journalist, så ligger bil nummer 6 alligevel på førstepladsen. Men pludselig kommer meldingen over radioen. Nej. TV2 Sportens reporter har dummet sig og overset et blåt flag, der betyder, at man skal lukke en hurtigere kører forbi. De der blå flag havde bare så meget respekt for det. Jeg fatter ikke, at den er misset derovre. På Le Mans er selv den mindste fejl dyr. En sejr bliver i stedet til en 3. plads. Men uanset placering, så er en tur på Le Mans det ultimative for en motorsportsfan. Kæmpe oplevelse. Det er noget helt andet, end man tror. Prøv at se, solen skinner, og Donnerbroen er deroppe. Den har jeg kørt under nogle gange. Hvad kan man næsten forlange ved?